Velkommen til afsnit 10 i sæson 2 af Paddelnørderne. Jeg hedder Mark Møller. Og jeg er Oskar Sebber. Og i dag har vi besøg af en stor karakter. En karakter, der blev nævnt i et af de allerførste Paddelnørderne afsnit i forhold til en noget spektakulær forudsigelse. Ja. Det er Reiko Likic. Velkommen til. Tusind tak. Du er jo tidligere professionel fodboldspiller, så er du indehaver og træner af Reiko Likic Målakademi. Og så er du også en kæmpe paddelnørd. Vi får i hvert fald skrevet meget frem og tilbage om paddel. Og jeg skal øh, at agere dommer nogle gange øh, syn på Instagram, når jeg får en video. Øh, af er den her ude? af den her indmark? Og så sidder jeg og tænker. Jeg, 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 tænker især i den situation, hvor jeg er uenig med Reiko. Og tænker, det, hvordan, tænker, hvordan, skal, hvordan skal jeg levere den? Nogle gange så, så jeg lidt, fordi jeg, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan jeg skal levere den. Men, øh, Fantastisk at have dig i studiet, og jeg kan kort uh, præsentere, hvad vi skal igennem i dag. Oscar, du vil levere en kort præsentation af, af Reiko og hans uh, fantastiske CV. Ja. Så har vi nogle generelle og paddelspecifikke spørgsmål til dig. Så vil, jeg gerne, uh, vil vi gerne høre lidt om din filosofi, når du træner. Og så har jeg et quizspørgsmål. Og den er svært drengen. <laughs> Jeg kan jo ikke lade være nogle gange med at lade quizspørgsmål omhandle mig, og det kan jeg heller ikke afvise, at det kommer til at ske i dag. Men uh, først uh, og vigtigst, Oskar, så vil du præsentere Reiko's CV. Ja, og som du lidt har været inde på, et utroligt flot CV. En uh, meget flot karriere, du har været igennem, Reiko Ligic. Der, der er så mange ting, at vi har, vi har måttet vælge ud. Ja, vi må kode lidt ned, ikke? 42? Gode og dårlige ting. Kun de Bare gode. Blandet. Har Bare blandet, her. det er fint nok. Ja. 42? Yes. Det kan man ikke se. Dom, I I du, ja, ikke det er en god start, det ja, er, synes jeg. Ja, ja. Topscore i en halv sæson i BK Avata, hvor du laver 16 mål i 15 kampe. Noget af en målmaskine. Og det øh, er du også i Silkeborg, øh, hvor du laver 26 mål i 30 kampe. Det, det er her, og det er her, det er i første division, hvor du er med til at spille dem op i Superligaen. Et ja. fuldstændig vanvittigt scoringsnit. Ja. Hvad, husker du noget specifikt om, øh, om øh, den sæson? Ja, ja, det gør jeg da. Og jeg husker også... Øh, movet op til Silkeborg, er jeg ikke rigtig gad et år til at starte med. Jeg var egentlig stoppet med at spille fodbold der, og sagde til kæresten, at øh, ah, Silkeborg, de, lige røget ned, og Jylland og alt det der, du ved, København og dreng, ikke? Jeg tog over til noget prøvetræning, spillede to træningskampe, og jeg synes egentlig, det var meget hyggeligt. Skor også i de træningskampe faktisk, og fik så en etårig kontrakt. Og tænkte, jamen de havde jo et fint stadion og i førstehjulshold at være, ikke? Og så startede det rigtig, rigtig fint. Jeg tror at jeg faktisk, at jeg scorede 15 eller 16 mål i de første 15 kampe. Og får så forlænget allerede der med to og yderligere. og som du så siger, så fortsætter det jo pænt og starter også med at score. Det ved jeg ikke, om du kommer ind på. Men scorer så fire mål i fire kampe i Superligaen, og så bliver jeg så solgt til, til Spanien. Ikke? Så, så fodbold det er lidt vildt fra at af. har stoppet med at spille fodbold stort set til året efter, og spille i Spanien i, den, i næstbedste række, ikke? Ja, ja og øh, da du bliver topscorer i en halv sæson i BK Avarta, der mener jeg, at det, det er i hvad er Danmarks serien, ja. eller noget i den stil, det, det er noget et, noget af hop alligevel. Jo, altså holde, ja, og så bare var, holde, og så bare holde Ja, det var også et specielt spring, fordi der var jeg 17, mener, eller 18, og som 17 år fik jeg min første superliga i 93. I B93. Øh, og det glemmer jeg aldrig, det, det er meget, meget tidligt. Øh, hvad hedder det? Og så troede jeg jo, så skulle jeg være den helt store stjerne og det skete jo overhovedet ikke. Og så spillede jeg DS fodbold i træffen de pludselig i rigtig mange kampe. Og hvis man kender mig bare en lille smule, så tænker man, at det, det går ikke særlig godt. Fordi jeg pludselig tror, at jeg er verdensstjerne. Ikke? Så siger man igen til mig, Jamen, at jeg hør, tag til at Lav en masse kasser, for at blive der videre derfra. Og det gør du så bare lige som så stod der på ham. Ting. Nej, men så gik det jo, det er jo en blanding altid af, af, dygtighed og held selvfølgelig. Så det gik rigtig godt, ja. Ja, og så har du en fed, fed, fed rekord i Silkeborg. Hvad er det for en rekord, Oscar? Den eneste spiller i Silkeborgs historie, der har lavet tre hat -trick. Nu tror jeg ikke på mig, men det vidste jeg faktisk ikke engang. <laughs> det <laughs> er det, det, det ikke engang løgn, det, altså, det vidste jeg ikke. Jeg, jeg tror, jeg er den tredje mest scorende i Silkeborg, eller anden mest. Det, det ved jeg. Men ja. den her den, rekord, den, den den fandt jeg frem, og jeg tror også, altså, at den holder, den holder ja, vand. Ja. Ja. Og så, øh, som I har været lidt inde på, har du også haft nogle flotte udenlandsture. Du har været i Spanien og <hømmen> Ungarn, og så... Har du også spillet OB i Esbjerg? Knap så, øh, mm. så, så øh, fantastiske <laughs> solstrøg. Og øh, så kommer du tilbage til Silkeborg, hvor du i 91 kampe laver 54 mål. Ja. Rigtig, rigtig flot. Ja, det er over en, øh, over en øh, legeperiode, og så mener jeg, at du, øh, du får en kontrakt der, og så bliver du sendt afsted til til USA. Hvordan var det? Vanvittigt fedt. Største <laughs> oplevelse, jeg, jeg har haft i fodbold, den, tror jeg, jeg folk siger, at er større, end da du fik din A-landskamp. Øh, større nej, men, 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 en fed oplevelse. Mm. Jeg, jeg var mere stolt af det andet, selvfølgelig. Men, men det, var, det var så vildt, fordi det er så vildt et uh, land, og det drejer sig ikke om at uh, vinde en fodboldkamp, det, det kan det, det skal være en fed oplevelse, du, mm. du giver publikum med en masse mål og en masse blæret fodbold, du ved ikke. Øh, taber du så 4-3, og de har haft en fed oplevelse, jamen, så er de egentlig fint tilfredse. Øh, så det var sådan lidt specielt, men, men Fedt at være der. Vi vi havde et stadion, hvor der var plads til næsten 100.000 tilskuere. Patriot Stadion fra Shit. fra NFL, du ved, ikke? Det var vanvittigt at træde ind på det stadion der. Ja. Kigge op, ikke? Helt vildt. men men flyve til LA, flyve til Seattle og spille lige pludselig være der to tre dage, ikke opleve det hele på den måde der. Det var en kæmpe oplevelse, kæmpe. Og spille mod nogle store stjerner på det tidspunkt, det også ikke. Det var det var kæmpe. Det var kæmpe stort. Fantastisk. Ja. Og så altså, nævner han nævner det jo selv. Ja, han kom selv ind på den. Han kommer selv ind på sin A-landskamp ja. øh, mod Østrig, <laughs> og så er der jo også et par i et hold, der er blevet sløjfet, og det kan være, at flere af lytterne ikke kender det, men det var der jo dengang. Hmm. Og der, der får du også scoret. Og så har vi jo tilført en lille ting til CV'et. Hvad det er det, vi har tilført, Oskar? Top 20 Danmark? Ja, det er dejligt. Det er... Vanvittigt fedt, jeg sætter mig altid målt. Lige meget hver dag, om jeg spiller skak, til at sige. Jeg spiller paddle i pludselig, om det er fodbold. Ja. Så kan jeg ikke bare træde ind på en paddlebane eller en fodboldbane. Det kan lyde sygt, for det skal man også kunne, men bare for at hygge sig. Men jeg hygger mig, hvis jeg spiller for at vinde. Ja, det kan vi godt fornemme. Ja, ja, det kan vi godt fornemme. Og det er jo der paddle er en udfordring for mig. Fordi det er jo ikke kun mig, jeg skal tage hensyn til. Du har også en makker lige pludselig. Jeg har altid haft et stort temperament og vindergen, udover det sædvanlige, tror jeg. Mm. Øh, og det skal man tænke over, når man spiller sammen med sine makker. Øh, for det kan da være frustrerende at, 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 at lave 10 fejl i streg, men det kan også være frustrerende, at, at din marker laver 10 fejl i streg. Men der er du bare nødt til at lære at holde hovedet koldt og sørge for at få markerskabet til, til at se godt ud. Mm -hmm. ikke? Og det arbejder jeg stadig rigtig, rigtig meget med. Ja. Det er en vigtig ting af, af paddelspillet. Måske har vi en ny forudsigelse til dig i dag, mm. når du har klaret den her. Det, det bliver spændende at høre. Ja. Måske bliver barn løftet endnu mere. Nu skal I huske, at jeg er 42. Ej, ja, det, var så det, kunne, det kunne godt være en forudsigelse, der havde stemt overens med din alder. Ah, okay. Så det øh, er ikke, mm. ikke på en dårlig måde. Så, skal vi, så skal vi selvfølgelig også have, have lidt at drikke, men, men før vi skal det, så øh, studsede jeg over det outfit, du kommer i, Reiko. Vi, vi står skarpt <laughs> i vores... Øh, kuetter, uh, paddeltøj, de ser godt ud, men så kommer der en og pr nærmest prøver at trumfe det i dag. <laughs> og han, han bærer krokodillen på brystet, og det, det, det kan der jo kun være en årsag til. Ja. Og hvad, hvad er det, Rækker? De er mine han er en fantastisk. Djokovic, <laughs> <laughs> han, øh, han er ikke kæmpe forbillede for mig. Stort idol, øh, stort menneske. Øh, og jeg har fulgt dem nu de sidste øh, 20 år, siger jeg bare. Intens de sidste 10-15 år, hvor jeg har set ham i Frankrig mange gange. Jeg har set ham i øh, 6-7 Grand Slam-finaler, hvor han har vundet faktisk stort set dem alle sammen. Øh. Og måden, han gør det på, øh, ligger meget til mig. Det er meget hjerte. Øh, det er meget vilje. Det er meget, jamen, øh, hvad evig eneste kamp fucking vinder jeg. Der er ikke noget, der hedder, han er fandme god ham. Nej, nej, nej. Jeg vinder hver turnering. Hver kamp. Øh, så jeg lærer rigtig meget af ham. Øh, lærer. Jamen, så møder jeg for eksempel Oscar og Laudrup og får virkelig røvfuld. Men da jeg slipper op til den kamp, tænker jeg, hvem ved? Du ved, rammer jeg lige? Og du ved, det, det tror jeg egentlig, jeg får efter at have fulgt ham i så mange år. Den der tro på, at, jamen, de kan sgu altså gøre det hele. Ikke? Så ja, det er på grund af Djokovic det her. Stærkt. Vi brugte ham også i tennisverdenen, <tryk> i mit tennistrænervirke, som en rollemodel for, for en, som virkelig bare har optimeret på alle parametre. Mm. Vi har snakket om det tidligere, altså teknisk så velfunderet, fysisk helt ekstremt, ja. øh, mentalt vanvittigt, og så som du selv siger, taktisk også. Mm. Han finder altid en vej. Det kan være, ja. det er grimt. Ja, ja, det kan være, det er rigtig grimt. Ja. Men han, han finder ja. en eller anden vej til ja. sejr, ja. som nogle gange er en lidt mere snørklet vej, end man, mm. øh, end man mm. godt kunne ja. tænke sig. Og i forlængelse af det, så har vi nogle øh, paddelspørgsmål, men før vi tager fat på det, så er der jo... Øh, drikkevarer på bordet fra vores partner State. Vi har jo vand i vores Quera vanddunke Vi har også hældt lidt vand op til dig, men øh, der er lidt at vælge imellem. Ude på, på øh, venstre kant, der har vi lidt, øh, lidt personsfrugt. I midten noget fersken, og ude til højre noget, noget hvad, har vi noget holkerdrik? drik Noget lime orange. Det er rigtigt. Hvad var du til uh, Jeg var til den blå. <laughs> men så nævner du holker. Åh, oh, det kan du <laughs> ikke lide. Og, og det havde jeg lidt stramt med. Øh, selvom han er en til grin god spiller. En af verdens bedste spillere. Øh, men han har jo drillet Djokovic et par gange. Det var også derfor semifinalen, eller... Var det var, nej, det var kvartfinalen. Det, kvartfinalen, det var var meget, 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 vigtig for mig. Også for, på grund af head-to-head. Så jeg kan ikke tage Holger. Okay. <laughs> så, så jeg tager den første. Ja, okay, modtaget. Hvad med dig, Oscar? Hvad er du på? Jeg hopper på, øh, på den råde. Så tager jeg Holger-drikken. Og, og, Holger er jo også lidt med i studiet. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det. Åh, oh, set. Det. Ja, tak. Så der er der rigtig god, rigtig ja, god podcast, ja, når der bliver, bliver, drukket. Det første spørgsmål. Generelle paddelspørgsmål, som vi stiller mange af vores gæster, Reiko. Det er, hvem er din yndlings for tiden? <tryk> Et irriterende spørgsmål. hvem øhm, er det? Jeg, jeg har, jo, jeg, har jo, to, som jeg vækster lidt mellem mig. Det er brødrene Bro Tvillingerne, Nikolaj og, og Frederik Bro. Øh, altså, det er der utrolig store krav til min marker, men også til mig selv. Øh, så hvis jeg føler, og det håber jeg også, de selv gør, så hvis jeg føler, at den ene er inde i en dårlig periode i et par måneder, jamen, så kunne jeg godt finde på at være ærlig og sige det, fordi det kan lyde kynisk og hårdt, men jeg er ikke i paddelverdenen for at få venner. Det lyder meget kynisk og hårdt, men det er jeg sgu ikke. Jeg er 42 år, står på en paddelbane, øh, vil rigtig gerne blive bedre. Hvordan bliver jeg bedre? Det gør jeg ved at træne selv, men egentlig også ved at finde et godt makkerskab. Mm -hmm. øh, så derfor lige PT spiller jeg meget med Nikolaj Bro. Øh, egentlig det, fordi Frederik også smed mig under bussen her <laughs> sidste 4-4-0 <-trenering>, ikke? <laughs> så, så må jeg lige gå lidt den anden vej ikke? men, men det, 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 er de to der øh, som jeg vækster lidt med lige pt. ting og nu synes jeg nu nævner du mig som og jeg synes, ja. de spiller rigtig, rigtig, ja, rigtig godt ja. og er blevet, blevet solid mm. både i defensiven, i transition, ja. i offensiven. Det eneste, nu har jeg fået fornøjelsen af i hvert fald at træne Nikolaj og spille, ja, ja. spille mod Frederik nogle gange, det eneste, jeg savner lidt, det er den der Djokovic tro på det. Mm -hmm. De spiller, jeg synes, ja. fra, fra mit blik, de spiller bedre, end de tror, de gør. Ja, de er bedre, end de tror. Ja. Jamen, jeg har også sagt til dem, uden at skulle virke helt uh, paddle-ekspert her, men jeg har sagt til dem, for at tage en næste step, synes jeg, at de skal turde slippe mere løs. Det som du selv siger, de, de tror ikke nok på, de ved ikke helt, hvor gode de egentlig er, hvor fed teknik de har. Mm -hmm. Men det, jeg tror, kan være endnu vigtigere for dem, nu spillede jeg med Sofus i, i øh, lørdags, som spiller også, som, som var helt til grin god, synes jeg. Det jeg kunne bare kunne se af forskel, de, de, har måske langt hen ad vejen samme teknik ish, men Sofus temposkift fra defensiven til offensiven. Ja. Det var vildt at se på. Og der har jeg sagt til Frederik og Nikolaj, at de, de mangler lidt det samme. Det, det er det meget samme tempo, det foregår. Mm -hmm. Og jeg har selv spillet over for dem. Og når det foregår meget i samme tempo, så synes jeg, at det er for simpelt at, at pille fra dem. Hvor vores Sofus kunne jeg se, jamen, jamen, det var måske et grundslag, og så var det så stor en fremme i nettet faktisk. Mm eller det var en fed først volley, og så var han igen fremme ved nettet. Overhead, og så stor han fremme ved nettet. Øh, der der mangler lidt, synes jeg, men hvis de får det med, øh, så kommer de 100% i top 20. Som i 100%. Og hvad, når, når, når du spiller, Oscar, hvad føler du så er vigtigt, for at kunne spille den her transition hurtigt, som uh, Reiko nævner? Uh, faktisk er meget af det, uh, som du lidt er inde på os Øh, tro på egen evne mm. øh, i at tur, fordi det kan godt føles lidt ud af comfort zone nogle gange, og stille sig sådan lidt i, hvad der er for nogen karakteriserer sig no-man's land. Mm. Øhm, så man skal have tro på, at man kan spille den med kvalitet, fordi spiller du den uden kvalitet, så åbner du banen op. Ja. Øh, som du siger, så spiller de nogle gange lidt i samme tempo. Jeg havde en holdkamp mod Frederik her for, øh, for noget tid siden, hvor jeg faktisk synes, han spillede rigtig godt, hvor han havde lidt mere knist øh, end han normalt har, mm. Og hvor at han spiller kryds over for Richard, som måske øh, han er en uhyggelig god spiller, men spiller ikke så hurtigt. Så jeg tror, at det var øh, rigtig meget til Frederiks fordel, mm. der så lige havde lidt ekstra tid, og på den måde kunne få lavet Chiquita ind og komme ja, frem. Ja, ja. Kunne en gang imellem øh, på overheden variere, så det ikke kun var med, med spin, men nogle gange trykket øh, knastørt flat. Mm. Øhm, så jeg synes, jeg har set øh, snært af det her, du snakkede om hos dem, og er helt enig i. Kan de få det implementeret, mm -hmm. så tror jeg også på, at de kan blive top ja. Jeg er enig. Nu har vi nævnt øh, pungenløsninger, men øh, hvem ser du som den mest undervurderede paddelspiller? Det kan jo både være i Danmark, det kan også være internationalt, eller er nogen, du, du ser på og tænker. Han, han er undervurderet. Jeg ved ikke, om jeg synes, han er undervurderet. Øh, fordi jeg har også sagt til ham, at han skal tage det mere seriøst. Og om han vil det, det ved jeg ikke. Men, men jeg synes jo. Nu, nu har jeg set Sofus spille øh, den 1000 over i. var det kolding nu her? ikke? Nu har jeg selv stået over for, øh, øh, sammen med ham øh, øh, godt nok i går, så han bare i en 400 øh, Men undervurderet synes jeg, at han måske kan være, fordi jeg er personligt lidt overrasket over, at han ikke er en del af landsholdet. Øh, og så kan man sige, er han ikke det, fordi at landstræneren måske fornemmer lidt, at han ikke tager det 100% seriøst. Det kan godt være. Men jeg at synes, at hans topniveau, ud fra hvad jeg har set til de værste 1000 turneringer og 2000 turneringer, det må være i top 5 7 i Danmark. Det må det helt sikkert være. Han blev renset lidt i semifinalen i DBF 1000 i Kolding. Men ellers, var, det, var det ah, dig og at... <laughs> ja, det tror jeg, der nok, var. Det var. Der, der, var lige 10 games i træk, hvor de, de kæmpede lidt ned. Nej, men det er jo også det der med uh, topniveau, som man snakker om. Hvad hedder det? det er rigtig, rigtig, rigtig højt. Helt enig. Og, og det er Sofus måske, Øh, kæmper lidt med, eller har, har udfordringer med, det er, at når han så falder, så falder han måske lavere end jer. Forstår mig ret. Øh, og det er måske en af grundene til, at han ikke er mere på landsholdet, tror jeg. Og især øh, det, er det, du siger, når man så møder de, de rigtig dygtige spillere, og man spiller flere tætte kampe i træk, mm. så vil de fleste dygtige spillere gøre det svært for en, gør det ukomfortabelt at ja. tvinge en til at spille noget paddle, mm. man måske ikke har lyst til. Og der, der kræver det jo lidt ligesom Djokovic jævner at finde en lidt alternativ vej, ja, ja, for tingene præcis. til at fungere, og så under svære forhold. Ja. Men, ja, men får tilbage, jeg, jeg, ved ikke, om han er undervurderet. Det er han jo nok ikke, fordi folk ved godt, hvor god han er. Så han er ja. nok ikke undervurderet, men, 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 men i forhold til... Mm. Nu kigger jeg på lidt af de andre venstresidespillere, der er med på landsholdet. Øh, så synes jeg, at han er bedre end Oscar. <laughs> nej, nej. shots <nej>, <laughs> nej, nej, hvad hedder det? Nej, nej, men, men, men der er også andre venstresidespillere med. Og så, ja. så, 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 kan man selv derude men jeg sidder og vurderer, hvem, hvem, det er, jeg mener, han er bedre end. Og og, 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 du forventer, at der ikke kommer opfølgende spørgsmål til den der? <laughs> nej, men, ja, der, kommer ikke mere svar på det. Okay, det... det, gør der ikke lige <laughs> meget noteret. Jeg har altid sagt, at jeg synes, at han er en af de mest talentfulde spillere, der er mm. øh, i, i dansk padel, Og, øh, og som du er inde på, topniveauet uhyggeligt højt. Mm. Altså, øh, men det er nogle gange det der med at få sat, Flere mm. øh, kampe i træk sammen med, med, med ja. meget kvalitet, det er nogle gange lidt, øh, lidt udfordrende. Ja, og måske også, hvis man skal være kontinuerligt god, egentlig også træne kontinuerligt mm. meget, som jeg kan sige, ude i halen hele tiden. Mm. Du ved ikke, men det vil også rykke selvfølgelig. Så, så det er jo også lidt omkring, hvad vil man med sit padel? Ja. Uden at jeg ved, hvad han vil med det, mm. jamen, jamen hvad er det, du vil med det? Mm. Øh, vil du nå toppen? Vil du nå øh, top et eller andet i verden, siger jeg bare, eller... eller hvad er målet? Mm. Eller er det bare egentlig at hygge dig med det og, og spille nogle fede kampe? Ja. Det er jo også fint. Egentlig, det skal man det skal man jo finde, Det skal man finde ind til. Og lytterne og seerne, skal ikke tage af de dybe suk og værtrækninger, der kommer fra Oscar. Han har læst en bog om værtrækning, så det er ikke nødvendigvis, <laughs> fordi vi keder, vi keder ham. Han sidder bare... <laughs> Jeg holder bare på mikrofonen. <laughs> ja. ja, det er interessant. Interessant uh, lydtapet, der kører der. I baggrunden af Reiko, der svarer interessant på et, på et fedt spørgsmål. Så skal vi selvfølgelig også have nogen under bussen. Det slipper vi ikke for. Øhm, så hvem overvurderer sig selv mest? og Bare lige til note. Vi har aldrig haft nogen, der svarede sig selv. <laughs> <laughs> Ej, men prøv at høre, øh, det, Jeg synes, det er et simpelt spørgsmål. og øh, Med et meget, meget simpelt svar til. Øh, og så kan folk sige, ja, ja, tillykke, at du svarer ham. Du har også lige haft en... Øh, en øh, lille ting kørende med ham, du ved ikke, men, men jeg synes, 100% Kipster, han er overvurderet. Ej, men det synes jeg, jeg, jeg synes, la, lad mig lige skønne mig, vi har vi haft noget kørende med Kipster, og jeg synes egentlig enderst inden, at I, ende, han er en fed person, og han gør sindssygt meget for mm. Paddle Danmark, og det skal han jo fortsætte med, fordi hold kæft, hvor ham han der. Men jeg er selv stod på banen med ham, øh, som makker, og som modstander øh, og, og jeg synes jo bare, i forhold til, hvor meget han er inde i Paddle, hvor meget han træner med de dygtige og rigtige spillere, øh, hvor mange træninger han har haft med fede trænere, så synes jeg, han er øh, lidt overvurderet, men, men øh, og så kan I tænke, det var da hurtigt, du bare tænkte, fuck det, jeg smider mig <laughs> men bussen. Men, jeg synes, det er fedt at smide en øh, FIFA em mester under bussen. Jeg kan godt lide det. Jeg og kan det jeg godt er godt super, super stærkt, øh, men, men ja, det ved jeg ikke. Oscar, har du nogle øh, Sorry. kommentarer til det tag? Øhm, tør du? Hold kæft, tør du det? Jeg synes, at øhm, Ej, hvor han tænker lige nu, Kipster kan være lidt øh, ufarlig nogle gange på paddelbanen. Øhm, til gengæld synes jeg, at der er nogle andre øh, aspekter, der ligesom vejer op for det. Øh, nu har jeg lige spillet mod ham i den sidste DPF 1000, og jeg tror, hvis, hvis Kipster ved, at han ikke ubenbart er favorit på papiret øh, i forhold til det spillemæssige, så tager han andre midler i brug. Mm. Øh, og det må man tage hatten af <hør> for at sige det er han skulle god til. Så prøver han at komme i hovedet, uh, komme i ja, ja. Hovedet på os. Uh, vi vinder første sæt. Uh, Ricard er 6-2, og uh, ham og Marker skifter side til anden sæt. Han vinder en, uh, en krydsduel ved nettet mod mig, hvorpå han råber, giv mig den kryds, giv mig den kryds, jeg har den kryds, siger han. <laughs> det kan vi jo godt lide. Æh, det, kan vi jo, det, det, kan jeg også godt lide. Ja, det kan 100, vi godt lide. Jo, jo. Men det er jo noget, han gør, fordi at han måske ved, at han ikke har det spilmæssige overtag, mm. så han prøver at, at, vinde uh, med andre ja. midler. Um, når det er så sagt, jeg synes, at han er rigtig solid i diffen. Mm. Nogle gange mangler der noget bid i offensiven. Mm. Det, men det gælder jo samtlige paddelspillere. Det er jo noget, jeg også selv kæmper med. Forskellen mellem, når man virkelig rammer slagene, og der er bid, så presser man modstanderen, mm. og så tager man 5% skarphed af. Så der er der ikke 100% mm. bid, og så presser man bare overhovedet ikke modstanderen. Mm. Og det er noget, men, noget, noget mange, mange paddelspillere kæmper med, og jeg har også snakket med kipster, man skal med ind i studiet. Jeg glæder mig til at stille ham spørgsmål øh, angående Rajko Likic og se, hvad han svarer. Jamen, det må du meget gerne. Men når Nej. vi har været inde på top-bundniveau, så synes jeg jo, generelt, at han har et solidt øh, bundniveau, mm. fordi jeg synes jo, han er solid. Altså, enig. han kan spille en, en kamp enig. uden særlig mange fejl, ja. men så nogle gange mangler der så lidt. Ja, men det, det vil offensiv. jeg også sige, det er jo, det er jo en god spiller. Ja, en rigtig, ja. rigtig, rigtig god spiller. Mm. rigtig solid spiller. Jeg, og jeg tror jo, eller øh, spiller han sammen med en af jer, jamen, så følger han med på højt niveau. hvad der mener? Mm. Men, men han, han kan ikke bare... Øh, nu spillede vi jo i Brøndby. Øh, der spiller en over for Dalsgaard for eksempel, som ikke spiller vildt meget paddel, og specielt ikke nu. Og det gik altså en vej. Det gik for alvor en vej. Øh, nej, men, nej, nej, men det er ikke for, at det det, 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 er ikke engang for at køre mig af nu her. Det er det virkelig ikke. Der var jeg bare sådan lidt, det, det synes jeg er vildt. Mm -hmm. Hvor god ville du være, Reiko, hvis du trænede med, med os to gange om ugen? Men det ved jeg ikke, men jeg kan sige det på den måde. Hvis jeg var 30 år og trænede med to gange om ugen, så var jeg på dansk hold. Den er fed. Det, det, det er meget simpelt. Det er meget simpelt. Uh, det er 100%, fordi hvor har jeg træner over... Jo, vi har trænet sammen, men det er slet ikke kontinuerligt. Nej, enig. Det, det, er en gang i snit hver 6. 8. uge, vi træner. Uh, og jeg har ikke 100% tiden til det. Uh, spiller træningskampe for at vinde den. Ikke for at træne de ting, som, som vi snakker om. Det er alt for dårligt til, åbenbart. Jeg, jeg har for meget vindergen til ligesom at, ligesom uh, det ud. Uh, så, så, så jeg tror øh, ud fra at jeg stadig ikke træner nok og ud, ud fra at jeg kun har været i paddelverdenen to og et halvt år og ikke har haft catcher baggrund og så er jeg alligevel er top 19 et, måske top 40 øh, kan man sige, selvom det hedder 19 på, på ranking der øh, så tænker jeg der, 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 der er sgu ikke meget til for, for at, for at kunne, kunne drille nogle af de gode øh, for at kunne drille fra siger jeg bare fra 5-6 og så til 15 måske. Ikke? Øhm, og, og det tror jeg stadig på, at jeg kunne nå den dag i dag, hvis jeg trænede to gange om ugen. Øh, men det vil i min verden ikke være nok, fordi du er også nødt til at finde et makkerskab, hvor makkeren vil gøre det samme, mm -hmm. så man kan løfte sig sammen. Mm. Øh, og oven i det, så skulle træningsmiljøet, øh, træningskampsmiljøet, også være andet. Fordi lige nu så er det sådan lidt, som vinden blæser. Så har man en rigtig god kamp, og så har man en, hvor øh, du vinder på 60-70%, du har en lidt dårlig dag, men du, du kan jo egentlig bare løfte den, for så kan de ikke lave en vinder på der du ved. ikke? Det lærer du ikke noget af. Jeg skal jo gerne spille kampe, som for eksempel den, jeg spillede mod Pallekong og Fagerfelt, i baller, hvor der var lavt til loftet. Det tvinger mig til at lave anderledes løft, mm -hmm. og egentlig måske lave mit spil lidt om, og min taktik lidt om. Måske lave lidt flere tjekkits her, lægge dem lidt mere ned i fødderne på Pallekongen, for så at få nettet. Mm. Æ, og det var også det, vi var rigtig gode til, det var at få nettet mod dem. Men, men Pallekongen Morten øh, Holm Knudsen, en øh, legendarisk øh, paddelspiller, der tidligere dannede marker med øh, Martin Mondrøns, og mm. så, så øh, har vi taget alle lytter i hånden. Som en ægte paddelnørd bør man vide, hvad det er, <laughs> bare lige til info. Ja. Men hvad hedder det? Så, så trænede jeg to gange om ugen, og havde det rigtige træningsmiljø, træningskampsmæssigt så tror jeg også på, at jeg kunne rykke mig rigtig, rigtig, rigtig meget. Fordi jeg synes allerede nu, selvom, som den gode Gos Hansen sagde til mig, tror han kaldte det for mongon Det er, det, det træne ude, ude i kløvermarken på et tidspunkt. Og du ved, han, at han har jo 100% ret, fordi når jeg ser det på stream efterfølgende, ikke? jeg ved jo ikke, hvad det ligner. Vi har snakket lidt om din klar position, som, ja, jo, det som, er helt... danner fundamentet for ja, ja, ja. For, øh, Men det er jo helt sygt, ikke? og, og jeg behøver ikke at lære at kigge ud, men hvis jeg bliver stærk til volleyspillet, så tror jeg, at jeg kan blive rigtig stærk, for jeg er rigtig, rigtig god til at få nettet. Rigtig god. Og det er sjældent, at folk de løfter bolden over mig og får nettet igen. For der synes jeg, at jeg er god til at positionere mig på den måde, at det er svært at få den forbi mig. Og så er jeg hurtig nok til at komme frem til nettet, føler jeg. Det er svært at få den over dig, når din ja. udgangsposition på nettet den er ved tredje stolpe. Ikke? Så. Ah, det er den jo ikke helt. Jeg synes, du skal passe på, hvad du siger, Reiko. Vi har måske et par videoer, vi kan lægge i forlængelse af. Så går jeg, så går jeg. Nu <laughs> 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 fik jeg svidere <laughs> <laughs> ja, jeg skal heller ikke sige noget. Jeg kan også rigtig godt lide at stå mellem anden og tredje stolpe. Ja, ja, ja. Også lidt for ja. meget. Jeg har... Oscar har også sendt nogle streams til mig hvor jeg står ja. hvor jeg Men er det mere safe føler jeg der. Men er mere safe, du ved, ikke? Hvis man fordi... har gode hænder, så er man ikke bange for at få bolden i fødderne. Nej, og man vil jo helst ikke ned og hente den ned. Ah, efter et løft, fordi så får du nettet, ikke? Det er jo det jeg tænker meget over. Så, så ja. Spændende. Langt svar, det Er du sindssygt. Ja det, det, det er fedt. Det. ja, det er helt bukssvar føler jeg. Ja, det der er folk derhjemme, der sidder og tager noter. Det er, det er jeg sikker på. Øhm, hvem er egentlig din favoritspiller internationalt? men jeg er nødt til at nævne to så, ikke? Og det er ikke Djokovic, det er ikke Djokovic, det er, er Nej, men, men, men jeg er nødt til, øh... nu tager jeg lige Danmark først, den er jeg simpelthen nødt til at have med, og jeg synes, at I begge to er latterligt fede mennesker, det kan I mærke på mig, tror jeg, men også fede Pallespillere. Jeg elsker Marks spillesil, så, så den vinder han, hvad hedder det, at Mark kan vinde så meget uden specielt meget power det viser bare, hvor... Kæft, hvor jeg roser nu. Er det er helt sygt. Ja. Wow. Det, det, viser bare, hvor intelligent han er. Mm. Jeg har så om spille mod, mod, Frederik og Brix, selvfølgelig på niveauet under, hvor du ikke bliver presset lige så meget. Du har meget mere tid og alt det der. Men måden, du dirigerer spillet på, øh, selv på svære baller, efter glas, glas, glas måske, måden, du roligt vender dig på og laver en chiquita og står der med det samme og ved, hvad der kommer af slag, og kan så dirigere den rundt, du ved, ikke? Øh, imponerende at se på, og, og egentlig også de kampe, jeg har set i tusind, og oh, du, du kan slet ikke have det, på ser, man kan slet Ej, ikke det have det. Er med tår i øjnene, kan I lige finde dem? <laughs> ja, der det, det, er jo lige, det er jo ved at ske det, som jeg tror, alle i studiet kan fornemme, at mit ego er nærmest ved ja, ja. at vokse lige så stort som Rikus. Ja, det, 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 er nærmest det eneste, <laughs> der er plads til i studiet. Det. Men, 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 øh, så, så, det er dig i hvert fald, men, men, men Oscar er der også, og det ved du også godt, at jeg, jeg har også skrevet til dig en del gange. gang. Jeg har kraftet med fane, Oscar. Jeg synes, det er jo den fedeste spiller i Danmark, fordi han er så all in i Paddle, som han er. Øh, og det elsker jeg at se. Øh, det er jo også sådan, jeg er, bare som Thorføjøj, hvis I har følt mig, du ved. Ikke? Og det er jeg kæmpe, kæmpe fan af. Øh, og Oscar hun kommer over til at nå virkelig store højder, tror jeg. Det tror jeg også på. Det, det, det er helt vildt. Øh, også med når Ros er ham igen. Ikke? Det er jo for sindssygt. Ja, stop, stop, stop. Men, men helt rigtig træner. Du kunne de godt træner, det i den her, ja, sådan, i, i den, den her bare... ja, det kunne det du godt, men... Det, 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 det. Jeg, tror, jeg, tror, ikke, at det er sidste gang, vi sætter en mikrofon på dig, Normalt, når mikrofonen ikke er der, så er der ja, ja. driller vi, vi stikker ja. lidt til hinanden. Men jeg, jeg, jeg kan Ej, godt lide stemningen i studiet. Men, ellers vil jeg sige Pakito. Ja, jeg er det. vild med ham, fordi at der, er mange spillere, der er bedre end ham, jeg til at sige. Det er der jo. Men... men han kan spille med på dit niveau, med ofte så dårlig forberedelse i slagene og se så lad ud. Øh, jeg, jeg elsker det. Og så spiller han så ortodoks øh, han, han laver et slag som man må, måske ikke burde lave tit og ofte, du ved ikke. Og så han selv i ulig side elsker, når han tager armen op. Den der baghånd, der. jeg elsker også det. Helt kongen, du ved ikke. Så det, det er klart ham, men øh, Stuber kan jeg også godt lide, som ja. vi snakker om tidligere. Ja ekstrem eksplosiv, ja. hurtig, øh, når, når han laver sit hop, kick, smash, ikke? Jeg er vild med det. Øhm, jeg synes, mange af spillerne er fede. Jeg synes bare, Paddle er bare fedt. Ja, det, er, det, <laughs> ved, det, er det også. Paddle bare fedt. Ja. De er det alle vi, sammen fede, søst. Det, det, er vi, vi enormt glade for at høre, og jeg tror ikke, der er nogen, der er i tvivl om, du er en paddle når der bare bliver en drop til højre og venstre. Ja. <laughs> og, og, endelig en der, en, der kan se, hvor fedt jeg spiller. Det kan jeg <laughs> rigtig godt, det kan jeg <laughs> rigtig godt lide. Men du må også snart til at vinde nogle af de der challenges, for ved, helt seriøst. Modtaget. Ikke? Okay. Modtaget, det, er, det er, ja. Så tager du en, tager slurk af stadig mens. Uh. Ja, det, den, er noteret. Jeg har, jeg har et andet spørgsmål til dig, Reiko. Uh. Også i forhold til paddel. Er vi for kedelige i dansk idræt generelt, og her under paddel, og mangler vi attitude og kant? Uh, det der spørgsmål, det har du glædet dig helt sygt til. At det har se. jeg glædet mig rigtig meget til at stille. Det kan jeg godt forstå. Det er lige før, jeg tager trøjen af nu, for, virkelig at sætte mig til rette. Men... Øh, Ja, det synes jeg virkelig, og det synes jeg, man har gjort i, også, der spillet fodbold. Jeg glemmer aldrig det nogensinde, at vi spiller en vigtig kamp. Jeg starter lige med den. Vi spiller en vigtig kamp mod Horsens på hjemmebane for at blive i rækken. Det var ikke den afgørende kamp for at blive dem, det var dem, vi kæmpede imod. Og der taber vi meget, meget snævert. Og jeg går ind i omgivelserne, og jeg er jo klar til at skille det hele ad. Folk skal jo ikke snakke til mig, fordi det er helt sygt. Og jeg kommer hjem, og konen ved godt, at der går dage med det her. Der går to eller tre dage, før jeg er mig selv igen. Ikke? Kampen er færdig, og vi skal til at øh, i bad. Så er det en af vores spillere, som sætter sig ud for en omgangsrummet og snakker med en af modstanderne. Nå, men hvor var det, vi skulle hen i aften, siger han så bare, du ved. Ikke? Sådan helt ligeglad og sidder med en øl. Det er vil jeg aldrig nogensinde glemme. Det, det, det viste mig lidt, øh, hvor vigtigt, hvor ikke vigtigt det kan være. Øh, og jeg har spillet fodbold i rigtig, rigtig mange år. Jeg har spillet i Spanien også, og i Ungarn for den sags skyld. Og USA kan man ikke øh, smide mere her under det her. Men, men da jeg spillede i Spanien, taber man kampe, så, så sidder der folk med tår i øjnene efter kampen. Så vigtigt var det for dem. Taber man en kamp i Danmark, sådan var det dengang i hvert fald, i Silkeborg. Der var spillere, som virkede fuldstændig ligeglade. Fuldstændig. Og det fyldte rigtig meget hos mig. Rigtig meget hos mig også på træningsbanen, for den sags skyld. Jeg opdrager på den måde at sportsmæssigt, at alt er vigtigt for mig. Det vil sige træninger, kampe, hvad nu kunne være. Jamen, vi spiller for at vinde, vi spiller for at gøre det så godt som muligt. Og vinder vi ikke, fejler vi. Jamen, så er man nødt til at vise en eller anden utilfredshed ved det. Og det kan man så gøre på mange måder selvfølgelig. Oftest, mange gange gjorde jeg det i for stor grad. Og det var grunden til, at de første fra 15 år til 22, 23, da jeg til Silkeborg, skiftede jeg 10 klub, fordi jeg ikke havde en træner, der ligesom kunne, kunne tøjle det. Og det var ikke kun trænernes skyld, det var der selvfølgelig også mig, som gjorde det i en for voldsom grad. Så kom jeg til Silkeborg fik Viggo Jensen, som vidste, at lad ham bare lige gå og skabe sig lidt. Lad ham bare lige sparke bolden væk, for eksempel. Jeg skal ikke tage fat i ham nu her, foran hele hel truppen, og køre ham over, for det gider han ikke. Efter træningskal, havde man sin række, så sidder vi sådan her og siger, det der stopper du med, det, det der det gør du bare ikke mere. Og jeg fik så meget respekt for den mand. Det åbnede en helt anden verden for mig. Jeg havde lyst til at løbe den ekstra meter for ham. Jeg havde lyst til at gøre meget mere for ham. Og der savner jeg, at, at nu træner jeg spillere til hverdagen. Og der træner jeg dem meget i mindset-temperament. Til at starte med, jeg har, jeg har lavet det 12-13 år. De første 3-4 år var jeg måske ikke helt klar på, at det var den vej, vi, vi skulle gå. Det var egentlig øh, første berøring, spark på kassen, øh, øh, tekniske ting, øh, koordination. Men nu er det så kommet til, har jeg fundet ud af, det er med mindset, der er afgørende. Du kan være nok så god en paddelspiller, fodboldspiller, hvad det nu er, basketspiller. Hvis mindset ikke er der, så er det fuldstændig ligegyldigt. Du skal kunne føre det ud i livet også. Øh, som du nævnte med Djokovic tidligere faktisk, ikke? der er sikkert mange spillere, der er ikke mange, men der er sikkert nogle spillere, som er bedre end ham, men ikke heroppe. Mm. Og det synes jeg, at vi mangler her hjemme i Danmark. Vi er lidt for forkælet, synes jeg. Uh, vi må ikke stille alt for store krav til, til holdkammeraten. Det må vi godt, men, men vi må ikke skælde for meget ud, selvom det egentlig er sundt men godt ment. Uh, I vil aldrig nogensinde opleve mig, skælde en ud, svine en til, uh, og så ikke komme over efter kampen og sige, bror her, sorry, det var mig. Det, der var intet ondt i det, det er bare, fordi jeg fandme godt vi vinde den kamp her. Ikke? Og det synes jeg, der skal være plads til. Der skal være plads til, til mange følelser på paddelbanen, også øh, fodboldbanen, hvor den nu skulle være han, øh, i det her tilfælde paddelbanen. Der, der skal være plads til, at man, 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 man kommer med et udbrud, øh, både over sig selv, men også over makker. Det skal der være plads til. Og hvis der ikke er plads til det, så mener jeg ikke, at, at man kan kalde det for, for hvad hedder det, elitesport. Det Nej, man, man, og man kan jo også tage den over på folkesport, kunne man også sige, fordi hvis der mm. skal være plads til mange, så bliver der også implicit mm. nødt til at være plads til forskellighed. Mm. Mm. Og jeg kan jo bare sige, at nu har du sagt, at øh, dig og Oscar måske minder lidt om hinanden i mindset. Der var jo en lille anekdote ved, fra det netop overståede FEPM, hvor øh, du sammen med din makker i Lille er ved at slå et baskisk par. Et enormt dygtigt par. Mm. I spiller fantastisk kamp. I er op 5-4 i, i tredje sæt. Egen sav. Og så løber der lige 12 bolde ud af hænderne. Ja. Og der kan jeg se på dig. Jeg sidder og ser kampen. Du, at, split, at du har lyst til at splitte hele banen ned, Og der sidder bare to officials. Så... Jeg har jo fået en warning for hende. Og du har fået en warning for hende. Jeg har fået første warning. Så det, eneste, ja. det, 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 eneste, det eneste, jeg siger øh, yeah. til dig egentlig, det er bare... Øh, og øh, Oscar, vi skal bare lige væk herfra lige nu. Mm. Og så rykker vi ud et sted, mm. hvor vi er i fred. Og så kan du kan du gøre hvad du vil, ja, ja. sige hvad du vil, ja, ja. alt hvad du vil derude. For jeg var nervøs for at mm. at, at, det, at det ville stikke af. Ja. Nej, ja. men jeg, jeg, jeg men, er vild med det. Det betyder meget jo. Men det, altså, det, det, det er nemlig, det er folk, og, Det er passion. Og, og, ja. Men men det er jo det, det, er jo det folk skal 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 forstå. Det det folk ikke forstår eller eller det det, det folk gør i stedet for det er det, er, de tænker på at se de, på det i orden, se, det han skaber sig. Jamen, jeg skaber mig nogle gange for meget, vil jeg mærke, men du ved, det er jo fordi, jeg fucking brænder for den sport der. Det er fordi, jeg brænder for det. Og, og, og det der med at tabe en kamp, jo jo, det er hårdt, men, men jeg accepterer det, men, men lad mig lige nu være mig selv. Lad mig lige komme med et udbrud. Øh, tabte en kamp der i, i lørdags mod Pallekongen og Farverfelt, du ved, ikke? Øh, på at øh, Pallekongen, han har lavet fem vinder i kampen, to af dem kommer på, på de sidste to bolde til 10-8 i matai. Og da han, vinder, da, da, han laver den sidste, lidt heldige, der hvad hedder det, tager jeg battet, smadrer det ned i, i, banen, alt hvad jeg overhovedet kan. Går op og siger tak for kampen, fedt spillet. Giver Sofus et, en, en hvad hedder det, high five og siger fedt spillet, makker. Går ud og skal bare lige have noget luft, så kommer Vedersø over til mig. Uh, Legendarisk, skal lade uh, kommer over til mig efter 10 minutter først. Uh, og siger, Reiko, jeg har ventet lige, men du får lige en advarsel. Så siger han, prøv at høre. Helt fair. Helt fuldstændig fair. Det skal jeg da have, men øhm, jeg havde bare brug for det, siger jeg. Jeg siger, jeg havde bare brug for lige at komme ud med det, og så videre. Og siger, ja, men der, der sidder også, jeg siger, men jeg, jeg er enig med dig, der er far og fælles søn, siger jeg Jeg siger, jamen, hvad er det for et signal at sende, du ved, ikke? Øh, og den er jo ret i, så det er fuldstændig færre for en advarsel, altså, men man skal, man skal forstå, hvad grunden er til, at man gør det. Det er jo fordi, man, man ved det så meget. Mm. Øh, og det er noget af det, jeg synes stadig mangler i paddelverdenen. Øh, nu har jeg ikke set jer alle sammen spille ude i Paddle Danmark, men jeg kunne forestille mig, at der er en 5-8, der har det kun. I, i den grad. Ja, og, det, og det, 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 jeg vil anbefale, det er jo ikke, at man skal smadre bad for at smadre bat. Det, det vi gerne vil, jeg vil gerne, i hvert fald gerne vil sige, det er, at der skal være plads til forskellighed. Mm. Så hvis man er en, en, en type, der har en adfærd, der ligger måske lidt ude for normen, eller nogle styrker, der ikke øh, bliver set hos alle, men så omfavne den. Mm. Fordi som du selv siger, det er en del af pakken. Hvis vil man vil være 100% passioneret og gå op i hver evig eneste point, så kommer det også med, at det betyder noget, når man taber. Mm, selvfølgelig. selvfølgelig. Det er et it's a package deal, mm. så der er jo ikke så meget mm. og jeg fik vist også uh, larmet lidt ude til en landsholdssamling ude i Roskilde. Det kan, jeg også gøre. Det kan være, at Oscar kan fortælle det. Ja, hold da op. Ej, det gad jeg godt at se Mark larm. Det, det, det oh, tror jo. jeg simpelthen ikke på. Det er jo sindssygt. Seriøst? Uh, vi har landsholdssamling i Roskilde, og um, der er lidt koldt ude i hallen, og Mark uh, Marks Knæ har drillet lidt, og han bliver simpelthen nødt til at, at stoppe før tid. Og øh, så lige pludselig kan man høre noget der et par baner væk. Så står Mark altså bare... Bang! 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 Eller... Så hårdt var det jo ikke det her Mark, der, <laughs> der laver gancho <gangster laughs> ned i tasken <laughs> yeah, der. En blød bandera. Nej, <laughs> <der>. <laughs> Forsøger at slå, slå battet ned i tasken <laughs> ja, ja, ja. der. Ej, stor, stor hammer til den, og det, er, øh, det var et sjældent syn. Mm. Jamen, det var lidt det samme. Jeg sten stenhårdt, og så kommer man ud ja, på nogle ja. baner, der er lidt nye, og mm. der er for meget sand på, og det er koldt, og det var ja, det var ikke godt. Og Emil Ockels, vores landsholdskammerat, han var også... Alle lod mig køle ned fuldstændig. Mm. Jeg fik lov til at sidde selv i 10-minutter-kvarter, og så var han over og sige, jeg tror faktisk, at flere af dine bandeja sokker, de ligger rundt i halen. Skal jeg samle dem sammen <laughs> ja, ja, ja. til dig? Og så, så, fedt, så, så var der plads til lidt smil, Shit. men ja, ja. Det, det var der ikke det første kvarter. Nej, nej, nej. Ja. Skulle lige ud med det, ikke? Og så øh, er der jo en anden ting, når man siger dit navn i paddleverdenen, så, så er der jo nogle episoder mm. eller konflikter, mm. der, der ligesom kommer op. <laughs> og, og har du øh, eksempler på, på nogle episoder, du vil du, øh, bringe frem i podcastens lys? Det har jeg, men jeg tager kun lige en, fordi der var Nå, mange, tager. og det vil ikke tid til overhovedet. <laughs> <laughs> Ej, vi havde, altså, jeg har faktisk en, øh, og det er sgu ikke en, jeg er stolt af. Jeg, jeg gik fra hallen i går, det var sent som i går, jeg gik for handen i går og talte faktisk med min makker omkring, at helt ærligt, så mister jeg lysten til at spille paddle. Da, da jeg kører i bilen fra ham i går, selvom jeg nu har siddet i tre år og fortalt om, hvor fucking fedt paddle er, og jeg er helt, helt vild med det, så sad jeg og tænkte, men gider jeg det egentlig mere? Gider jeg, det Gider jeg bruge tid på det? Fordi jeg synes, det er så fejn verden, der mangler respekt i paddleverdenen På paddlebanen, synes jeg. Ikke i paddleverden, men på, på simple banen, når man spiller mod hinanden. Der er utrolig mange tennisspillere, som spiller paddel. Øh, og og tennisspillere er måske vant til. Man dømmer jo selv uden dommer på det niveau. Øh, og, og man er måske vant til, at der er en masse fejldomme. Øh, og der kan også være nogen, har jeg lad mig fortælle, som, som også snyder bevidst enkelte gange. Øh, for måske at tænde et eller andet. Og det oplevede jeg i går. Øh, spiller en kamp. Øh, som vi er, vi er fuldstændig ovenpå i kampen, øh, vinder stort første sæt og også ovenpå i anden sæt med et break og øh, 0-30 øh, og i første sæt havde, havde der allerede været øh, to gange hvor hvor, øh, hvor hvor vi havde haft nogle diskussioner omkring nogle point øh, som, som den ene, jamen nu, nu kan jeg lige fortælle episoderne bare sådan for at folk forstår hvad det er jeg ender med at blive irriteret over den ene af er en, er en, er en sav fra min marker, som ser som, som den ud, øh, ud mod et glas, i gitter. Helt ærligt svært at vurdere. Om, om den hopper ikke sådan skævt ind, men om den rammer gitteret lidt, det ved jeg ikke. Det er der tvivl som. Han slår til den. Den lander i nettet og, kalder så, og jeg siger så, er den ikke skæv til sin makker? Og så siger jeg til ham, nej, nej, nu. Du, du står ikke i nettet og siger, er den ikke skæv? Så kalder du den. Og, det var det første episode, men, men der siger en der til ham, men prøv at høre, jeg gider ikke dårlig stemning i dag, så, så det, er seriøst op til jer. Du er meget i tvivl, kan jeg se, så lad os høre din makker. Hvis han siger 100% skæv, så er den skæv. Nej, men det er svært at se. Så tager vi en om, siger jeg så. Så tager vi en om, fordi prøv at høre, du slog til, når den lå i nettet. Vi ender med at tage den om, og vi vinder bolden. Han var ikke tilfreds. Det var den første ting. Så, der, så går der to partier, så saver den person, Samme selv som min makker øh, den rammer igen, det, det, det er altså en sav mod os, som rammer glas, han mener gitter. Min makker slår den tilbage fladt over nettet, han laver volley i nettet, tager pointet. Begynder at råbe og skrige, den er da klart ude, den siger, Men, prøv at høre, det er jo ikke fordel for os at dømme en dårlig sav øh, god. Arh, og han begynder at skyde bolde ned mod vores bane og råbe og skrige helt vildt, jeg tænker bare, lad, lad os bare komme ud. Øh, til sidebytte. Så er der sidebytte, og i slutningen af det sæt, der, hvad hedder det, smadrer han tre bolde over mod vores bane, efter endt bold, eller, eller, eller på et tidspunkt var der for eksempel en bold, der, der rør ind på vores bane, fra den modsatte bane, som irriterede ham. En helt øh, neutral bold, vi var i gang i, der var ikke noget overtag til nogen, hvor han ender med også at smadre den ind i gitteret mod vores bane hvor jeg siger til personen, jamen, jamen det, gør du ikke mere, det der. Det, er tredje gang nu her. det skal du bare ikke gøre mere. Hvor man råber, fuck nu af, Rikko. og der, står vi så og diskuterer lidt. Nå, videre. Vi vinder første sæt, anden sæt. 0-30 laver en baghåndsvinder. Klart inden, forbi ham. vi er helt tilfredse. Til 0-40 er vigtig, bold for kampen, og så er man kan også se på streamen, at hans maga, han er sådan, åh, vinder, du ved ikke. Ej, man, kan se det på hovedet. Så siger han, 15.30, og sådan er det. Jeg siger, ej, ej, stop nu, du ved det. er, jo, det, den, den er, det, er jo en, en klar vinder, det er, jo, det er jo ikke en tvivlsom en. Mm. Den er jo klar. Jamen, sådan er det. Jeg siger, prøv sådan er det ikke, for, for, sådan går det ikke. Det der med at blive slut direkte op i hovedet på den måde der. Det går jeg ikke mere til det eskalerede rigtig, rigtig, rigtig meget, det der. Øh, det skal jeg være den første til at sige. Vi råbte og skreg af hinanden, og, og, og der var well, det var også altså ikke sjovt at være der. Øh, jeg, jeg kalder på vores holdkaptajn, som beder ham om at hente deres holdkaptajn, fordi for de, jeg siger, det holder ikke det her. Det holder ikke, at man så åbenlyst kan slippe sted med at snyde. Øh, hvad hedder det? Og, og vi er med at spille pointet op. Jeg, jeg brænder indvendigt. Øh, diskussionen, skænderiet står på i, i, i 10 minutter, siger jeg. 10 minutter. Øh, men vi er ender med at spille den spil. Den. Når vi vinder bolden, og vi er ender med at break den, når vi vinder, forholdsvis simpelt. Øh, det er første gang i de to og et halvt år, jeg, jeg ikke har haft sagt tak for kampen til en, til en paddelspiller. Til en smaker, gjorde jeg, men ikke til ham. Øh, det er i min karriere, fodboldmæssigt, paddelmæssigt, det hårdeste, jeg har brugt til dato. Og det, det, det kan lyde sådan lidt, ej roligt nu, men at blive snydt åbenlyst, direkte i fjeset og slippe af sted med det, det synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig hårdt. Øh, og jeg har prøvet andre ting. Jeg har haft et skænderi med Carlos Zamora, hvor vi har stået og frontet og sådan noget. Det nærmer sig ikke det her. Det nærmer sig ikke. Carlos og mig, vi taler sammen den dag i dag, du og hils, så har det fint sammen. Det, det, det nærmer sig ikke, at en spiller åbenlyst prøver at snyde mig direkte i fjeset. Og, og ved inderst inden, jamen, jeg, jeg kommer til at slippe af sted med det fordi man dømmer bare en bane. Det synes jeg er hårdt. Det synes jeg er rigtig hårdt. Øh, og der synes jeg, at paddel mangler lidt respekt for, for hvad hedder det, modstanderne. Øh, og, og, jeg synes, det er en rigtig svær en, fordi hvordan skal man løse det? Det er det, der, det er det, der det vil han desværre. kunne gøre i morgen igen, og det ja, vil de gøre han næste ud igen. Man kan have dommer på, men <clears throat> højst sandsynligt vil dommerne have en dårlig position til mange af bolden. Ja, ja, de, vil ja, lave, de vil lave flere fejlkald, mm. og så er det jo, Ofte i en situation, i hvert fald når vi snakker bolde ned langs sidevæggen, det er den, der slår den, ja. der har den bedste vinkel. Ja. Jamen det er det. Jamen, jamen, det er klart ja. den, der ser bolden ja. bedst, ja. og har, egentlig har bedst mulighed for mm -hmm. at dømme. Så det kræver jo en eller anden form for gensidig tillid. Præcis. For at, øh, hvis ja. vi skal ramme så tæt på 100% korrekte kald. Det, det er lidt ud i, at, at efter kampen, der er mærkelig stemning. Rigtig mærkelig stemning, på trods af at man har vundet, du ved ikke. Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Jeg sætter mig over, og ham med, øh, han, hans makker kommer så over til mig en 15 minutter efter. Og, øh, siger tak for kampen igen, og øh, du, du, du skal bare lige videre, ikke, at øh, han havde det rigtig skidt i dag. Der var sket noget i privaten. Øh, og prøv hør Nu kan jeg igen komme til at lyde som en kynisk, kæmpe idiot. Ikke? Et, det kunne jeg ikke vide. To, hvis du er i en situation, hvor du er udfordret og mærket sårbar, og også skal ud og spille padt, du kan ikke forvente, at modstanderne de, de tænker, at vi kan ikke lige spille så hårdt på ham, vi, vi, vi kan ikke lige vise et over for ham, fordi det er en eller andet. Det er en kamp, man spiller for at vinde. Øh, stiller du op, så stiller du op på præcis samme for, øh, forhold som mig, øh, uagtet hvad der er eller ikke er i hjemmet. Øh, når det så er sagt, så havde jeg det rigtig, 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 rigtig skidt med det, da jeg hørte, at han havde haft noget i privaten og hvad det var, han havde haft, som jeg ikke vinder på. Der fik jeg det rigtig skidt. Øh, men igen, jeg vidste ikke, og skal man være helt kold og kynisk, tænke Elite, det er elite divisionen, øh, nogle af de dårlige hold i divisionen, men, men, men stadig, øh, så spiller jeg for at vinde. Mm. Det gør jeg. Øh, og, og prøv at høre, om jeg spiller mod en, som jeg lige har fået at skilt, eller, eller hvad det kunne være, så spiller jeg på at vinde på præcis samme måde. Så kan det være efterkamp, at jeg siger, at jeg er virkelig ked af det. Det skal du vide, det mener jeg fra hjertet af. Men når jeg spiller, spiller jeg for at vinde. Og sådan, sådan skal det være, mener jeg. Så det var en meget, meget voldsom, øh, mærkelig kamp, vi havde i går, synes jeg. Med det irriterende, grimt skænderi, synes jeg. Ja, og, og det var der, jeg tænkte, jeg gider jeg fortsætte med det her. Jeg gider jeg mere af sådan noget her. Fordi reelt, så kan det jo ske igen er der en, der prøver at snyde mig åbenlyst. Jeg er nok blevet klogere og, og, og tænke, jamen, så lad ham være en idiot. Uagtet, at man har det store vindergen der. fordi det der, det var ikke ud igen. Så jeg må også bare sige til mig selv, acceptere, at sådan er det, eller så lader man spille. Det er noget, vi snakker om ofte, det her med, hvad der ligger ude for, uden for mm -hmm. egen kontrol. Jeg tænker, vi skal have et stemningsskift i studiet. Det var en øh, <laughs> fortælling, og du løber med bolden, og det kan vi godt lide. Mm. Øhm, vi skal have en øh, anekdote, og vi er jo ikke i tvivl, nogen af os, øh, om at øh, du går op i, hvad du laver. Som du selv har sagt, på paddelbanen, 100%. Og den første <clears throat> anekdote, den vil jeg gerne... Øh, der står Oscar på den, og der står bare en overskrift. Der står bare... Sjusk". Og hvad er det for en... Øh, hvad digger det over, Oscar? Jamen, det er... <laughs> Mark og jeg træner meget sammen og, øhm, og det går sådan lidt på skift Vi skifter til at fodre hinanden lidt Og, øhm, og man kan så også mærke At Mark har undervist dig en del Fordi at øh, Jeg står og, og fodrer Mark øh, overheads øh, Jævnligt rigtig, rigtig mange overheads Og, øhm, og så, så nogle gange Er der jo begyndt at bruge øh, sig et lille udtryk ind Øhm, som jeg ved han har fået fra dig det er når der bliver misset en overhead øh, gerne ned i bunden af nettet og det så, <laughs> så, Så, og det, det har jeg jo hørt hos øh, den kære Reiko øh, ja, det har du nogle gange med. før ja. jeg har også overvejet at dig stå med ja. boldmaskinen ja. og sige sjusk, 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 ja, hele tiden ja. øhm, nej et lille sjovt udtryk øh, som øh, mm. karakteriserer dig sjusk. og det, øh, det har Mark også øh, taget i brug nu Ja, og vi har flere, der bruger noget lignende også på landsholdet. En anden, der måske også har en, et vildt vindergen, Nils Skyo. Mm. Vi, grinede, vi grinede lidt på øh, EM-turen. Han bruger jo grimt. <laughs> og så ryster han kaster han hovedet. Det er så grimt. der er på et tidspunkt, at Oscar sidder ude på, på bænken for at Hyse, coacher en anden kamp, og Nils han slår den fedeste overhead ned i midten der bare resulterer i en vinder. Han er nemlig i højre side, fordi der har været en rokade rook, øh, i Open Pairs, og han spiller sammen med Emil Ockels. Og, vi, og jeg tror, du skal lige til at klappe, er det ikke sådan? Jo, men det, han, han, han slår den her fød overhed en my mistimed, øhm, så han føler ikke lige, at det er 100% af, af godt. Men det bliver, en, det, det bliver en vinder, som Mark siger. Og jeg skal til at klappe, og så skal jeg sige, så skal jeg til at sige, godt spillet, Niels. Jeg når til godt spil, og så bliver jeg afbrudt af, det er så grimt, råber <laughs> Råber han, bare, han var okay. fandme ikke tilfreds med det. Ej, men det, det, det er da fucking fedt. Ja, det er mega fedt. Og det er jo fordi rammer den sådan så lidt. Ja, præcis. lidt off. Det synes jeg er fedt. Det er ja. fucking fedt. Ja, det er da det, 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 en fed vinder, og han er da godt tilfreds. Ja. Men det skal bare være bedre. Ja, det er... Præcis. Det er, skor, er Det er også ja. Præcis. ikke ja. være grimt. Præcis. Eller skidt, som jeg også siger. Skit grimt, shush. Og så har vi jo også tidligere haft en diskussion i, i Rack Club. Der er jo tidligere, da har vi stået derop, og så har der været flere af de velkendte ansigter til stede og sagt, det er Reiko egentlig. Top 30, top 35. Det synes jeg bare, jeg vil ikke nævne så mange navne af, hvem der stod der. Men der er jo i hvert fald samtalen er slut. Ranglisten taler til tydeligt sprog. Der er blevet slået en masse gode spillere over det sidste stykke tid. Så jeg synes bare, at øh, vi skal acceptere min oprindelige forudsigelse. Gik i opfyldelse lidt senere end vinteren, ja, men, jeg kunne, men den var også aggressiv. Den ja, det, var, den, den, den var <laughs> voldsomt aggressiv. Det var men, den. Men jeg smider jo bare en ny forudsigelse op, så ja. der er jo ikke andet for. Altså, jeg kunne jo godt tænke mig, Reiko, at du inden for to år vinder en DM-veterantitel. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at når du har gjort det, så skifter vi den jo bare til en international veteran til. Men den der DM kunne jeg jo kunne jeg vinde på lørdag, hvis det er. Ja, men så lad os uh, sige, at nu... nu, nu <laughs> har I tilmeldt mig. <laughs> ja, nu, nu har, nu har din gode ven uh, Kipster jo vundet FIFA ja. EM plus 40. Jeg kunne godt tænke mig, at, uh, at du på et tidspunkt kom hjem med sådan en medalje. Nå jo, men man skal også blive udtaget, ikke? Det er det... jo... Det er jo, det er jo, uh, det er jo next step, ikke? Det, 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 det ved jeg ikke, om jeg spiller folk de har tit spurgt mig omkring det der veteran og det ene og det andet, og er det et mål, og ja, det er et mål, gør jeg nok for at vise mig frem. Det gør jeg måske ikke. Det gør jeg måske ikke. Kommer jeg nok de spillere af de der veteran DM for eksempel, som kunne være vigtige, kunne jeg forestille mig. Det gør jeg ikke. Kommer jeg til det? Ja, muligvis faktisk. For at, for at prøve at sætte mig selv nye mål, som du nævner der, du ved. ikke Men... men jeg er heller ikke som sådan typen, som, som, jeg er meget, meget stolt øh, og tænker, hvis den landstræner eller den, den person, som skal udtage de spillere til det, øh, ikke kan se, at jeg er god nok. så bliver jeg ikke opsøge ham ved at komme til veteranen dm og ved at komme til, ja, jeg ved ikke, lad os, lære, så lad os nu sige, at han, han holdt til i Kolding ofte. Så spillede turneringerne i Kolding for eksempel, eller i, hvor fanden det nu var. Ikke? Sådan er jeg ikke rigtig. Øh, kommer det, så kommer det. Jeg, jeg spiller egentlig bare for at komme så højt op på ranglisten som muligt, vinde så mange turneringer som muligt. Det har i, i, i et års tid eller andet været 200 turneringer som mål. Nu, nu bliver det så 400 turneringer, øh, som bliver i en periode umuligt at vinde, fordi at sådan nogle tosser, som, der er jeg også jeg også spiller om selvfølgelig, du ved, ikke? Men, men det er klart, at, at målet til at starte med kunne være at, at, at prøve at ramme en finale, eller ramme en semifinalen, når nogle af de rigtig dygtige er med. Øh, og i lørdags skulle jeg have vundet turneringen, og, og, og den er jeg stadig ikke skåret for, og den irriterer mig rigtig meget, fordi det var en gyld mulighed for mig, for at få 400 point, og, og ligesom vise, at ja, ja, hvis de er allerbedste ikke er med, så vinder den bare. Øh, og det skårer for mig rigtig, rigtig, rigtig meget. Synes du, du burde være udtaget til veteranlandsholdet? Jeg ved ikke lige helt, hvem, hvem det er, der... Plus 40, nej, jo, er det det, Kipen lige vandt? Det var det, plus Kip... 40, feber. Kipster og OJ? Det, det, det er jo sådan lidt helt forskellige spillere, du ved, ikke? Jeg synes personligt, at jeg er bedre end Kipster. Uh, all around. Og så kan man sige, at Kipster har nogle federe slag. Uh, han har en fed lille Han har lært at kigge her på de seneste år halvanden. Han kigger en pænt og sådan. Den, den ligger ordentligt op og føder Ja! Åh sygt, manden skal oh. nævne den. Hvad? Jeg siger bare... mand. Hvad hedder det? Men, men, men... All around. Jamen, yeah, yeah, det... De, de... Det synes jeg, at jeg er, men burde jeg blive udtaget? Nej, det burde jeg måske ikke, fordi jeg ikke kontinuerligt nok har vist øh, højt niveau øh, i rigtige turneringer. Forstår mig ret. Øh, 200 turneringer er også rigtige turneringer, men, men, men niveauet er jo bare det er lavere, end det er i 400. Der er, jo, der er jo i min verden kæmpe spring fra 200, hvor, hvor, hvor Maja Rågaard vinder 6 1 hele vejen i alle sæt frem til at skulle møde uh, Rikard og Alex i en 400-turnering nede i uh, Slagelse. Mm -hmm. i, ja, ja. I, I anden runde, du ved ikke, det, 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 det er jo ikke så, så, så det ved jeg ikke. Uh, men, men jeg synes, jeg er bedre end Kipster. Men det kommer også an på, om jeg vil passe med den spiller, ja, som så er også udtaget, faktor, fordi det, det er udtaget. Ja. Det er jo meget markerskaber når det kommer til landsholdet, det er jo en stor præcis, faktor. Præcis, så Så sygt, jeg nævner Kipster igen, ikke? Det er vanvittigt, det, det, var, det var faktisk en gang for... At... <laughs> det, det fylder åbenbart meget i dit hoved. Det, kan ikke, det må være konklusionen. Ja, men det er jo sådan lidt. Kipster spiller over venstre, og jeg spiller ja. over højre. Vi kan jo spille sammen. Ja, ja det kunne man faktisk. Så skal, du... så skal man altså have være god mentalt. Du, man skal møde, møde Kipster og Reiko. Ja, det skal man altså. Au, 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 au. Det vil faktisk være voldsomt. Hold da kæft. <laughs> Ja, det vil være voldsomt. Lige pludselig, lige pludselig, så vil du elske lyden af <laughs> Ja, lige rigtigt. Hold ja. nu kæft. Øh, nu har du selv et, øh, et akademi, øh, som fokuserer på øh, angrebskompetencer i fodbold. Og, øh, sådan Kompetencer som jeg... egentlig bare. Øh, ja. Specifikke fedt. ting. Det er egentlig ikke angrebsting, okay, det var det fedt. til at starte med. Øh, men det er egentlig bare at, at blive stærkere på alle områder. Fedt. Ja. Jamen det har jeg godt. Jeg har set nemlig også i, nu er jeg jo selv fysioterapeut og uddannet fysisk træner i bruger ligesom mange elementer også i jeres træning. Mm. I bruger stiger, I bruger mm. styrketræning, mm. også til at kombinere og lave mere specialiseret, specifik fodboldtræning. Ja. Øhm, det, jeg kunne læse mig frem til, Reiko, det er, at du både har været i ungdoms, hvad skal vi sige, på ungdomsakademi, eller trænet i både Brøndby og KB. Og du arbejder også med mange unge mennesker. Hvad har du ligesom taget med videre, og hvad har du lagt bag dig bevidst i forhold til, hvad du har været igennem? Hvis nu der sidder nogle unge mennesker derude, der sidder og ja, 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 men, ja, men jeg, lytter. Jeg tror egentlig, at øh, til at starte med, vil jeg sige, at jeg ikke for at det skal være en salgstale, men, men grunden til en af grundene til, at det kan være godt at komme ud til mig, det er, at jeg ligesom har været igennem det hele. Jeg har skiftet 10 klubber i mine unge år, fordi jeg ikke har kunne finde ud af at tilpasse mig. Men alligevel så har jeg fundet en eller anden vej til A-landsholdet heldigt nok, skråstræk dygtigt nok, og har fået en okay karriere, synes jeg, med noget superlægger og udland, du ved, ikke? Og det har fået øh, via et stærkt mindset, og, og, via et mindset, som, som, som hedder, fandme nej, du ved, øh, jeg skal slå igennem. Øh, et, et, mindset, som hedder, jamen, det er mig, der er den bedste. Jeg har spillet i Silkeborg og blev, blev interviewet mange gange, hvem bliver topscorer i år, men det gør jeg sgu da. Hvem er den bedste der er angriber i Superligaen? Dumt spørgsmål. Men seriøst. Jamen det er jeg skudt af for helvede, mand. Der, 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 der var ikke en bedre afslutter på det tidspunkt, synes jeg. Og, og jeg spillede på, for Silkeborg og var nummer tre på topscore-listen det første halve år i Superligaen. For et hold, som ikke blander sig i toppen. Og for at vende tilbage, du ved. Mindset. Og hvad har jeg taget med? Jamen, jeg har taget med, at, at det, det, der har gjort mig til, til den, jeg var fodboldmæssigt, det var, at jeg sagde fra og ikke accepteret at være inde i den firkant, som træneren mente, jeg altid skulle være i. Nogle gange stak jeg ud, men kom tilbage selvfølgelig, du ved. Ikke? Men, men det der med, at man mærker efter i maven og egentlig træffer nogle valg selv nogle gange, som du kan få slag for, men som også kan skabe en rigtig fed vej for dig. Øh, og og den, den bruger jeg rigtig, rigtig meget. Jeg, og jeg plejer faktisk at sige til mine spillere, spillerne kender mig ikke rigtig, men, men til forældrene, hvor jeg siger, hvis nogen af dem, de har set mig spille, siger at jeg, jeg havde det voldsomt til, mig mange vindergen øh, nægtede at tabe, var ekstremt dårlig taber. Øh, jeg kunne godt tænke mig at, at få noget af det ind i jeres dreng. Eller pige for den der syg, og også piger. Øh, for det er der alt for lidt af her i Danmark. Øh, jeg synes, der er alt for, for få spillere med kant. Øh, alt for få spillere, som tør sige deres mening kampen er, er, er tabt, og de har de spillet af helvede, så tabt 3-0 øh, forsvaret har sejlet. Ja, men kollektivt synes jeg ikke, at øh, det var særlig godt i dag, du ved ikke, og i stedet for at sige, at her, vi laver tre kæmpe fejl i forsvaret, vær ærlig. Du ved, åbne øh, op, vise noget kendt. Øh, forspillerne ved jo godt, at du, du gør det ikke, fordi du har noget imod dem. Men nu er det altså lige dem, der fejler. Øh, og, og sådan noget savner jeg lidt. Der er vi alt for pæne herhjemme. Så, så det har taget med som det var et langt svar, men, men det er det der med at øh, sige fra, tør, tør tage nogle chancer selv, øh, uden at det træner, som, nø, som er træneren, som har sagt til dig, gør det, eller gør det, eller gør det. Øh, fordi du skal have ikke parken for træneren, eller alt det basale, men uden for det skal du kunne stikke stik ud også hele tiden. Det er det, der, det, er det jeg tror, at gør, dem, gør dem til stjerner i sidste ende. Det er egentlig også inden for paddelverdenen, for, for den sags skyld. Øh, der, der for mange, synes jeg, korrekte paddelspillere, som hele tiden spiller korrekt paddel, og ikke laver det uforudsigelige nogle gange. Øhm, når jeg træner med Mark, for eksempel, eller jeg har set folk træne med Mark, jamen, øh, så er det som at de, de efterfølgende gør det samme hele tiden, hvor jeg siger, at det, det, det er jo fint, at Mark har givet jer nogle, værktøjer, nogle fede værktøjer, øh, omkring hvor du kan stå bolden ned fra den ene eller anden vinkel, og bruge det slag, og bruge det, det Men du skal jo selv vurdere, hvilken situation du står i. Og, og så kan det nogle gange godt være så laver jeg en lille stripe ned i hjørnet, fordi begge spillere af en eller anden grund af herover. Så behøver du ikke lave en herned, du ved, fordi at det, det ser fedt ud. Når man, når man, du ved, mm -hmm. øh, ja, og vi snakker, vi snakker meget om noget, også noget, der uh -huh. hedder et 3-1 eller et 4-1-mønster, hvor man mm. arbejder med, at man tager de kloge beslutninger, tre, fire gange, fem gange i træk, men så laver man også noget uventet. Mm. Det kommer det uventet ikke i forhold til power, i forhold mm -hmm, til præcis. spin, i forhold til placering. Jamen, så sikrer man bare, at modstanderen får en rigtig god rytme, en rigtig god timing, ja. og så giver man nogle rigtig gode forudsætninger ja. øh, for at spille mod Vi er nået til det, det sidste element. Det er lang tid siden, at vores øh, kære producer Erik så og viftede med armene. Men øh, <laughs> altså, jeg har uendelig meget respekt for vores gæst i dag, så jeg afbryder ham altså ikke i et svar. <laughs> Æh, det håber jeg jo. Okay. Det er du ikke okay, alligevel, eller hvad? Nej, <laughs> ikke efter alle de ord. Der, der, får, der skal du nok på din taletid. Ja. Og du sagde til mig, inden vi startede, at øh, det bliver ikke øh, lige så vildt som druksafsnittet. Det har, det har næsten været <laughs> så vildt. Hvad, hvad, hvad siger du, Oskar? Altså, der var nogle fede historier. Rigtig fede. Jamen, det er godt. Jeg må jo altid, når jeg smider øh, quizzen ind i vores øh, sådan manuskript for dagen, så må jeg altid skrive det i kode, sådan så Oscar, han ikke øh, kan gætte, hvad, hvad det er. Der står noget med MMVPT15, står der for quiz. Det, vi quizzer om, er selvfølgelig en gratis øh, træningsteam... Øh, med movie- game-teamet, det kan enten være med mig, det kan være med Oscar, det kan være med øh, Alex. Og jeg tænker, at du vil, måske, hvis det lykkes og svare korrekt, vil spørge, jamen, kan det også indløses til en turneringsdeltagelse med en marker. Jeg er glad for at det, det er det, det, du siger, fordi jeg er sad og blevet mere og mere varm, fordi min kone faktisk sagde til mig, har Mark der, hvad, hvad er han kæreste, og hvordan har været Fordi hun, hun blev lidt nervøs på et tidspunkt, så siger hun, siger hun faktisk til mig, burde han lave navn om til Mark Make Your Move? <laughs> så tænkte jeg, der det er nødt jeg for ham. Det er wow. til, at jeg for ham. <laughs> Shit. Ja, så, så da du siger, at det kan også indløses til noget, så tænker jeg, hvad okay. ja, kommer der nu her? <laughs> der er simpelthen, vi er ude i et navneskift. Ja, den er, den er fed. Ej, øh, mit ego er blevet øh, tilfredsstillet godt ja, af alle de ro men vi tager den lige et øh, nyk højere. Fordi spørgsmålet, det går på, hvor mange i top 15 på VPT har jeg trænet med, spillet med eller spillet kamp imod? Og I kan selvfølgelig godt få navnene ja, på tak. top 15. Ja, tak. Så vi har selvfølgelig nummer 1 uh, og 2, Coelho og Tapia. Så det vil sige, det er faktisk Oscar, som, som skal vinde den her for mig. Det vil... Som skal vinde en, en træningsteam, hvis man er ekstremt heldig i turnerings. Vi i fællesskab, ikke? I, sådan er det. Så, så, ja, det er absolut ingenting. Ja, så, så, det sådan, må jeg mig fat ned. Sådan er det hver gang. Jeg håber, du kan huske, at jeg har, har spillet mod nogle af dem, selvom jeg prøver at glemme den kamp nogle gange. <laughs> altså, Du havde muligheden for Tapia, som, øh, som du vidste kom til at ødelægge. Det, det er jo en historie, jeg tror, jeg har fortalt, hvor jeg er på halv kæreste, halv paddeltur, og det starter med kæresteturen, når jeg siger til en bekendt i Barcelona, at øh, Jamen, jeg er først klar til at træne lidt senere. Da jeg så kommer ud efter et par dage til det her center i Matado, så siger han, at det var så ærgerligt, du ikke var her i går, fordi jeg ville egentlig gerne have sat dig op med en træningssession sammen med Tapia. Nej, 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 nej. Så den var fed. Så, så, så den... Og hvad var grunden Og til, at du ikke var der? Og var, grund, var grund, det en kæreste? Kæreste? Det det jeg, jeg var, jeg var, først var jeg der fire dage, kun på, spa, kun på Spa Hotel. Så mens jeg ligger på Spa Hotel, så ved jeg ikke, at jeg kunne have fået en potentiel invitation til en træning med Tapia og Sanjo, som var hans marker på det tidspunkt. Jeg havde heller ikke været klar til de fire dage på Spag Hotel. <laughs> du er sindssyg. Jeg var nok kommet til at se en eneste doble. <laughs> det kan jeg gøre. Det, sådan må det være. Nummer 3 og 4 på ranglisten. Martin Dineno, Franco Stubashuk. Det tror jeg ikke, han for Det er jo sådan noget med, at han ikke spillede i Katar. Jeg havde chancen for at spille mod mange flere argentiner, men ja. jeg bliver skadet i kampen inden mod uh, Uruguay. Så jeg møder ikke Argentina i den kamp. Det er ærgerligt. 5-6. Alejandro Galan og Juan Leblon. Hvad siger du til den? det? Til om han har spillet? Hmm? Hold nu op, mand. Ej, den, den, øh... ja, den er nem. Ja, den er nem. Ej, nej, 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 nej. Ej, han Ej, så sidder han bare med brillerne derovre. Nej, det var faktisk vanvittigt ja. fedt at se Mark stå og kigge den ud under opvarmningen. <laughs> Ja lad, os, ja, lad, os gå, lad os gå videre. Oh, lad, os lad os bare gå... stå, skal den, skal den til Skal den til <laughs> Det er jo helt vanvittigt. Jeg har engang haft en uh, modstander, der til sidst nærmest kastede bolden op, <laughs> i luften. Nummer 7 og 8. Dem har du spillet mod. Så ja, jeg har spillet. Vi, ja. vi, vi er på, to indtil videre. Ja. 7 og 8. Chingotto og Paquito. Han har spillet med Paquito. Nå, jamen, du har så det også til det der, der match præcis, ja. det kan jeg da godt huske, ja. Den er noteret, vi er på tre. Så men uh, ikke tænker også. Sygt, at jeg også skulle være med der, faktisk. <laughs> så har vi Juan Teo, og så har vi Momo Gonzales. Momo, han er også til grin fed. Jeg har gældt ham som tidligere. Hold kæft, hvor han bliver også. Han er også er han lige hoppet i højre, det er nice. Han er vanvittigt fed. Det tror jeg ikke, han har. Hvad siger du, Rikko? Du kan lade være med det. det, det må du slet ikke... Det har jeg ikke, siger du. Det er du i på rette spor. Mm. Nummer, 11, mm. og, nummer 11 og 12 i verden. Sanjo og John Sanz. Uh, Sanjo har du ikke, der kunne vi høre der ødelægge du også din mulighed. <laughs> der, ja. John Sans har du på Diagonal. Korrekt. Der, der har du uh, lagt en fed video op hvor at uh, I træner noget transition frem til nettet, hvor at, uh, hver gang det er magt, der skal frem, så den er den blevet speedet op. Og hver gang det er en sans, er det normalt. Sådan, så ligner det nogenlunde samme tempo. <laughs> <laughs> det, det er næsten rigtigt, og det ligner, det ligner stadig, at Johnson så hurtigt det er. Det er vanvittigt. vanvittigt. det er fedt, man. Ja, så Nummer... har du. Ej, der er, er mange fede, så man. Er vi, så er vi på er jo 4. Selvsøg. Så er vi på nummer 13 og 14. Hvor er han glad for det, eller? Så har ja, vi uh, Alex Ruiz og Garrido. <laughs> uh, du bør jo ikke kigge det herovre. Det tror jeg, det tror jeg. Uh, jeg sidder det bare tror jeg, ja, Helt, Det tror jeg, jeg ikke. Jeg har også være træninger. Nej. Det har jeg ikke. Godt. Selvom at uh, Jan, Larsen, Jan Larsen han, uh, sponsorerede Garrido en gang, og han var heroppe og uh, spillede spille og træne. Du og... boede på Spansk også på. Du ikke jeg er ude og rejse der. Det er jeg heller ikke tilfreds med. Jeg vil, jeg vil gerne have stået og lavet det helt høje op til Garrido Ej. og se, om han kunne kigge ned. Så har vi nummer 15. Det er Coginito. Det har han. Det har jeg er han. blevet rundbarberet af kokken <laughs> Det er fuldstændig rigtigt. Og det betyder, nok, jeg har spillet med fem af top 15, og det er fuldstændig rigtigt. Så det det Der er selvfølgelig et, øh, et lille gavekort til, til Reiko, og så må vi se, om der er en blanko nede i bunden, så han bare selv kan skrive på, hvad han gerne vil have. Det kunne være lige. Godt gættet, Reiko. Fra... Ja, er du det er sindssygt. <laughs> Fra en ny gren af forretningen, Mark, make your move. <laughs> <laughs> vi tager ud og spiser først, selvfølgelig. <laughs> fornøjelser nice. Fornøjelse at have dig i studiet, Reiko. Jeg kan, nu har jeg kendskab til flere, der har børn, der går hos dig. Reiko Ligic Målakademi, og de er enormt glade for det, og jeg hører en masse gode ting. Det er altid fedt at nørde paddle med dig og mærke din, din passion. Lytter, jeg lytter og ser, I ved, hvor I kan fange os to. Det er på Mark Movie Game på Instagram, Oscar Sepper, eller på mail, infosnablagmovieogame.com. Har du noget, du gerne vil sige til sidst, Reiko? Kæmpe fornøjelse. Jeg havde glædet mig rigtig, rigtig meget. Og, øhm, to fedeste paddelfyr i Danmark, uden tvivl. Uh, så tak. tak for at være her. Selvfølgelig. Hvad med dig, også? Har du et sidste ord til, til lytterne, Reiko og mig? Øhm, ikke andet end sådan slutter jeg tit af med, det er en fornøjelse. Jeg synes, uh, du kommer med noget rigtig fedt til det danske paddelmiljø, som du selv er inde på, noget kant. Uh, jeg har også... Uh, selv lidt kant, når jeg spiller øh, en gang imellem, som vi også har været inde på, så øh, jeg synes, det er rigtig inspirerende og, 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 og skønt at se øh, nogen, der kommer med noget nyt. Et frisk pus til dansk paddel, så øh, bliv ved med at være dig, det er mega nice. Så der er pris på. Jeg håber, I har et nyt, <coughs> nyt afsnittet. Tak for i dag.